Hejsa, mit navn er Rie Skovhøj, og den her video det er en del af Yoga Faith. På den her video vil jeg vise dig 7 forskellige stillinger til dig, som er ny i yoga, og som gerne vil have en form for introduktion til de her stillinger, fordi de bliver sådan slået om i flæng, så skal vi stå i hundestrækket og foroverbøjning osv. Men hvordan finder man egentlig ind i de her stillinger, og hvordan sikrer man sig, at man står rigtigt og korrekt og får mest muligt ud af stillingerne? Så det er det, den her video går ud på. Og derfor vil der ikke være en masse bøn og bibellæsning, for det er egentlig bare en introduktion til 7 af de grundlæggende stillinger, eller de stillinger, som bliver brugt mest. Vi kan jo se, der ligger lidt her ved siden af. Blokke kan være en god idé at bruge. Man kan også bruge et bælte eller et stykke stof på anden vis. Noget, der ligger elastisk til at hjælpe sig selv, hvis man er lidt ufleksibel. Og inden længe, så kommer der også en video, hvor vi gennemgår stillingerne på alle mulige måder for dig, som ikke er vant til at lave yoga og som er stiv som et bræt, for det er også noget, vi hører en del af folk, de er bange for at gå til yoga, fordi at de føler sig stive. Men lad os komme i gang, og den første, vi skal lave, det er foroverbøjningen. Og der er måske ikke så meget til det, og så alligevel. En foroverbøjning foregår simpelthen ved, du læner dig fra forover. Jo længere tid du har dyrket yoga, jo mere kan du ligesom få dit hoved her indad i nærheden af dine ben. Men det kan godt være, at der er rigtig langt de første par måneder, du går i gang. Så værsgo at starte med at bøje dine knæ. Man behøver ikke at strække ben, men det kan være der, hvis vi søger hen. Du lader simpelthen nakken slappe godt af, så man behøver ikke stå og holde i hovedet eller kigge ind på navlen, medmindre man vil øge strækket, så kan man kigge ind. Så kan du bare lade dine hænder falde tungt ned. Og der er forskellige varianter her, du kan gribe om dine albuer. Du kan svaje stille og roligt fra side til side, lukke øjnene. Og det er egentlig et stræk for ryggen her, men typisk så kan man også mærke det her på bagsiden af benet. Så skal man være opmærksom på, at man ikke kommer til at stå for meget på hælen, men man får hele foden plantet godt ned i sin måtte eller i gulvet. Så det er et rigtig godt stræk. Er du lidt, har du lavt blodtryk, så kan det være rart at løfte hovedet her, så man ikke bliver helt rundtosset. Så det er simpelthen en foroverbøjning, og mere er der egentlig ikke til den. For den her, der kommer vi ud i en masse forskellige stræk, og blandt andet hundestrækket, som er det, vi viser dig nu, eller hunden nedad, som vi kalder den. Og hundestrækket i sådan sin klassiske udformning ser sådan her ud. Hælene søger ned mod gulvet. Benene er relativt strakt, hvis du kan, ellers så bøjer du dem bare lidt. Hoften her skubber du opad og bagud, så meget du nu kan, så du ligesom skubber væk fra dine hænder. Fingrene her er spredt, så du kan gribe lidt ned i måtten med dine fingerspidser. Og så forestil dig, at der går en lige linje helt herfra, hele vejen op over din ryg, helt op til hoften. Det kan godt være, at den ikke er helt lige. Men tænk i det. Hovedet her prøver vi at lade være med at hænge for meget med. Men det er så nogenlunde parallelt med armen. Vores albuer, typisk så ser også folk, de kommer til at stå her. Og træk albuerne en lille smule ind under dig selv, så du kan se indersiden her af din albue, når du står i strækket. Den sidste ting, det er den der rette ryg. Mange, der starter med at stå i strækket, de står sådan her. Og når jeg så siger på at rette ryggen, så kan det være svært at finde den rette ryg. Men det er det der med at skubbe bagdelen bagud. Og skubbe sig selv en lille smule ned imellem hænderne. Så det her, det er hundestrækket. Og herfra kommer vi også en masse forskellige steder hen. Op og stå blandt andet. Og det er nogle af de stillinger, vi skal til at have fat i nu. Så den anden, den tredje må det være, vi skal have fat i nu, det er kriger 2 stillingen. For det er også en klassiker. Så for eksempel for hundestrækket. Så svinger man mange steder, i hvert fald lige benet op her. Og så placerer man foden ind imellem hænderne. Hvis du ikke lige kan det, så er det også fint. Bagerste fod drejer du, så den kommer helt ned i måtten og bliver parallelt med baglinjen på måtten. Og så er det altså tanken, at vi skal helt herop og stå, og fokus ligger på benene. Forrest er der knæ og ankel, så nogenlunde lige over hinanden. Benene er så bøjet, som du nu kan, at du stærk, eller du dyrker yoga længe, så kommer man rigtig dybt ned. Har du ikke været så lang tid i branchen, så kom lidt højere op og stå. Det her ben er relativt strakt. Og så er kunsten her med hoften, at du ikke kommer til at stå og stribe med hoften og læne dig lidt frem, så du står nærmest og
og surfer, men at du skubber bagdelen ind under dig selv, sådan at vi har en åbning her i hoften. Det giver nemlig et rigtig, rigtig godt stræk. Så kommer vi til det med hovedet og skuldrene. Sørg for, at ryggen den er ret, skuldrene er mast en lille smule bagud. Og så løfter vi hænderne, så der går en lille linje fra fingerspids til fingerspids. Og så kigger vi hen over den forreste arm. Og her ser jeg også mange, der kommer til at stå og hænge lidt. Eller kommer til at stå sådan her, eller et eller andet. Og man skal selvfølgelig stå nogle gange i den her stilling, før den rigtig lander og rammer en. Men det her, det er Kriya 2. Og hvis du følger med i den her video, så kan du så lige dreje rundt og lige prøve den en gang på den anden side. Også bare for at have prøvet tingene. Lande godt ned. Super. Herfra er der en anden vigtig balancestilling, som også er et udgangspunkt for mange andre stillinger. Og det er den, der hedder Kriya 3 eller flyveren. For eksempel, hvis vi står her i vores Kriya 2. Jeg vil klare det her navn, men det hedder det nu engang, de her stillinger her. Så kan man sende sine hænder her fremad og løfte det bagerste ben og sende det op i vejret. Så har du en rigtig interessant balance her. Hvis der er langt ned, så kan du bruge dine blokke. Her som lidt ekstra support, hvis det er nemmere at holde balancen. Fordi vi skal prøve at undgå at hænge i ryggen. Det her er faktisk ikke Kriya 3. Kriya 3, det er der, hvor vi holder balancen. Og sender armene frem. Du kan ikke se på videoen med tommelfingeren opad. Ja, de skal rykke lidt længere ned. Altså tommelfingeren opad. Og forhåbentlig går der en lille linje fra din hæl hele vejen hen over ryggen og hele hen vejen over til hænderne her. Alternativet flyveren, hvor du hænderne hævet, det er typisk lidt nemmere at holde balancen. Så det kan du så også lige øve dig på den anden side. Man bliver godt træt i bagdelen, men det er jo en del af det, at man også får trænet. Og balanceøvelser elsker jeg, for det er i den grad med til at fremme mit fokus, min koncentrationsevne. Og det er bare så vigtigt, også når jeg gerne vil fordybe mig i bøn og i meditation, at jeg lærer det her fokus, så jeg er over, all over the place. Jeg har et par stillinger til, og det er nogle stræk. Det næste her, det er duestrækket, og det er også det rigtig populære stilling. Hvis igen går står i hundestrækket, så kommer man mange gange for det her hunden nedad, eller hundestrækket over i duen. Løfter dit venstre ben op, bøjer det, og placerer det et eller andet sted herinde på måtten. Skubber dig selv lidt bagud, og så er kunsten, hvor skal den her fod placeres. Mange når de starter, så får de den sådan her ind under sig selv, og det er sådan set ikke det, vi er helt derude i. Den skal lidt herud. Fordi så får du stræk for din bagdel heromme bagpå. Og så er det altså at læne sig frem. Og det knæ her ligger direkte på toppen ned i måtten. Hvis dit knæ har en knæskade, så kan det være ubehageligt. Så læg et eller andet, en blok eller et eller andet hernede, der kan støtte dig lidt, så du ikke har knæet ned i. Det kan man sagtens. Og så kan du overveje, hvor langt du kan komme ned. Igen, blokke kan være en god ting. Kan ligge her panden på. Eller hvis du synes, der er plads, så kan du synke hele vejen ned. Og sende armene frem og lad det være en stilling i overgivelse og bøn. Og fra den her stilling, kan du så også lave et muligt andet. Løft dit ben op. Og så. Du kan lige prøve at tage det også på den anden side, så du får prøvet den begge to. Justere dig ind. Foden her på plads. Læner dig frem. Husk, når vi kommer ud i dybe stræk, der er aldrig noget Vi skal gøre det stille og roligt, så musklerne får tid til at slappe af. Og det første mange gange i det her duestræk, det kan være rimelig hårdt, men det er rigtig godt. Det er et meget populært stilling. Det sidste to er også meget populære, det er fordi de er meget afslappende, og det er barnets stilling. Der kommer vi simpelthen fuldstændig sammen. Næsten. Hoftebredde eller lidt bredere mellem dine knæ. Lad være med at samle knæene, for der er ikke plads til bryst og mave. Så lidt afstand her, og lad dine fødder mødes her om bagved. Og så er det simpelthen at bare læne sig frem. Lad toppen af hovedet her lande ned i måtten. Så plejer jeg at sige, at skuldrene smelter ned over knæene, så du bare slapper fuldstændig af.
Alternativt kan du række hænderne frem, og endnu en gang være ude i noget bøn eller overgivelse her. Og den her stilling er der også mange andre bevægelser, man kan komme ud i. Men det er også typisk, at det i løbet af en yoga faith time, så kommer man ud i barnets stilling. Og den sidste, den er også populær, det er hvilestillingen, hvor vi bare skal slappe af. Men det er nødvendigvis nemt at slappe af, så her gør vi det på den her facon. Fødderne lader du falde ud til hver sin side af måtten, så de ligesom bare slapper af. På den måde så får du ikke nogen arbejde i dine muskler her på benene. Hænderne lader du falde lidt ud så naturligt til siden, hvor de nu ligger godt, med håndfladen opad. Og så mange af os, vi har det sådan lidt, når vi går i hverdagen, at vi trækker skuldrene herop. Så der prøver du at få trukket ned. Ikke så ligger presser dem ned, men de ligger naturligt væk. Nakken her presser hverken ind, hagen ind på brystet og ligger og kigger opad. Den ligger bare pænt og roligt. Du kan igen bruge dine blokke til at supportere under knæene eller under ryggen eller hvor du vil, hvis du synes, det er behageligt. Og så er det at lukke øjnene, og så er det at slappe af. Og typisk har man fokus på vejrtrækningen, som foregår gennem maven. Og så ligger vi her i en klassisk hvilestilling. Den er også skøn i længden. Så det var egentlig de 7 klassiske bevægelser, som man ofte støder på i yoga, og i særdeleshed også i yoga faith. Så øv dig i dem, brug dem nogle gange derhjemme, og brug måske et minut i hver stilling, hvis du synes, du kan holde ud. Og ellers bare have det rigtig skønt, at vi laver mange flere videoer her den kommende stykke tid. Hej.